Eftermiddagens dagsorden var sat. Kaffen var stærk, og der var rigeligt af den. Alle ventede de på, hvad ham her ville sige. Medarbejderne på Universitetets afdeling for vild biologi og biodiversitet i Kalø var, som de fleste andre, spændt på at høre, hvad rektor mon ville fortælle om fremtidens Aarhus Universitet. Min forventning er, at jeg bliver bekræftet i de udmeldinger, der er kommet i processen op til den her beslutning. Jeg har en forventning om, at vi kommer videre i en proces, der er startet for nogle år siden, og at den ligesom begynder at rulle sig ud nu. Er du nervøs? Nej, det er jeg ikke. Og så blev der ellers lyttet andægtigt, og de rektorale guldkorn blev noteret. Men hvad skal der ske med mig og min arbejdsplads? Ja, herom var rektor tavs, så forskningschef Axel Bo Madsen måtte løfte sløret. Det, der sker nu, det er, at man har faktisk valgt, i stedet for at slå anvendt økologi, det vil sige også her på stedet, sammen med det klassiske, det gamle biologi på Aarhus Universitet, i et helt nyt institut, som hedder Institut for Bioscience. For Toge Thomas Høje var det en god melding. Jeg tror, at det kommer til at styrke fagligheden markant. Jeg arbejder forvejen med en del kollegaer fra det gamle biologiske institut, og det ser jeg kun som fordel. Lise Jensen erkender, at planerne om at samle biologiske forskningsaktiviteter i et institut for bioscience kan betyde, at hun om nogle år skal pendle til Aarhus i stedet for til Kalø. Det er jo et kanon dejligt sted at være her, så jeg vil da være ked af ikke at skulle være sådan et fysisk dejligt sted, men det kan også være dejligt andre steder. Jeg har faktisk prøvet at arbejde ind i Aarhus før, så det kan lade sig gøre igen. Det bliver længere transport, men det bliver forhåbentlig nogle faglige spændende opgaver og en god udfordring i at være med til at få dem til at lykkes. Forskningschef Flemming Skov hæfter sig især ved de fordele, som den nye struktur kan betyde for forskningen og myndighedsbetjeningen. Vi får en bredere ekspertise at trække på. Vi får et meget større institut, og det må alt andet lige give en bedre mulighed for os at give en god myndighedsbetjening. Og et fremtidigt arbejdsliv i Aarhus skræmmer heller ikke Flemming Skov. Jeg har været herude i 20 år snart og holder meget af det her sted. Det er nogle utroligt flotte bygninger, nogle smukke omgivelser. Men vi ser også nogle muligheder i at flytte til Aarhus for os at få et mere tæt samarbejde, og vi tror på, at hvis det skal virke det her, at vi skal have synergierne frem, og så skal vi flytte fysisk også.